Africa? Ah. No, no, no. No. Ja, så på min arm. Hvad har du det? Ah, ah, ah. Ja, så har jeg fandme en abekat på skulderen. En eller anden vild abekat, og jeg ved sgu ikke helt lige, hvad jeg skal sige til det. Skat? Skat, hvad har du det? Skat? Hopper du ned igen? Skat?